For alle de gange, du har fulgt mig i børnehave. For alle de gange, du har kørt mig til fodbold. For alle de gange, du har hjulpet med kærestesorgen. For alle de gange, du har fortalt mig en godnathistorie. For alle de gange, du har puttet plaster på mit ben. For alle de gange, du har hjulpet mig med lektierne. For alle de gange, du har lavet min livret. For alle de gange, du har taget mig med i biffen. For alle de gange, du har smurt madpakke for mig. For alle de gange, du har vasket mit tøj. For alle de gange, du har lavet frikadeller til mig. Og for alle de gange, du har hjulpet mig med at rydde op. Malaco familieguf. Guf til alle slags familier. Husk bonusmors dag 14. maj.